Jeg har fået besøg af en af mine gode venner. Han står lige her. Det er selveste Andreas Mogensen. Og grunden til, at jeg har trukket ham med herind, det er fordi, at jeg gerne vil snakke lidt omkring, hvad er det for noget mad, som astronauter de spiser, når de er ude på den internationale rumstation, eller hvis man på sigt skal flyve en tur til månen og være deroppe et stykke tid, eller endnu længere væk. Og man kan ikke bare sådan tage frisk mad med derop, så derfor så får man sådan noget langtidsholdbart mad, som er frysetørret. Så det man skal bruge, det er, at man skal bruge sin kopnudel her, eller sit frysetørrede produkt. Så skal man bruge noget kogt vand. Og nu åbner jeg en gang. Så kan man se, hvor lækkert det ser ud heroppe fra. Og så hælder vi noget vand i. Noget kogt vand her. Ups. Og så rører vi rundt. Og så skal det her frysetørrede mad, det skal altså stå ligesom og suge alt væsken tilbage igen. Fordi når man frysetørrer noget, så tørrer man i virkeligheden al væsken ud af en færdig ret, så den bliver tørret helt op. Og nu gør vi altså det modsatte. Nu giver vi det noget væske igen, og nu skal det så stå i 8 minutter, står der på pakken, så det må vi hellere lige gøre. Og så går der 8 minutter. Så, nu tror jeg altså, de er gået, de 8 minutter. Ja, lad os prøve at se en gang. Så er der simpelthen pasta carbonara her. Skal du smage, Andreas? Det er varmt. Ja. Efter 6 måneder, så tror jeg måske, at jeg vil kede mig lidt. Men det er fint. Der er mange efterskoleelever, der lever sådan noget her i hele år.